Hej og velkommen til. I denne video kigger vi lidt på forsøget teoretisk blodsukker. Hvad betyder blodsukker i vores hverdag? Og hvad er blodsukker egentlig? Men først ser vi lidt på selve forsøget, nemlig teoretisk blodsukker. I dette forsøg har vi 3 personer, som har fastet i 3 timer. Hver person indtager bagefter 50 gram kulhydrater i form af enten mælk, druesukker eller rugbrød. Disse 3 fødevarer indeholder alle 3 forskellige kulhydrater. Mælken den indeholder kulhydrat og laktat, som er et disakkarid. Det vil sige et kulhydrat med 2 kulstofringe. Druesukker indeholder glukose, et af de 2 vigtigste monosakkarider, altså et let nedbrydeligt kulhydrat med en enkelt kulstofring. Rugbrød indeholder cellulose, også kaldt for plantefibre. Det er et polysakkarid, som har mange kulstofringe. Det er derfor svært at nedbryde. Min hypotese. Druesukker er let nedbrydeligt, da den kun har 1 kulstofring. Derfor vil den blive optaget som den første fødevare. Mælken, der består af disakkarider, altså 2 kulstofringe, vil blive optaget som den næste fødevare. Den sidste fødevare, der vil blive optaget, er rugbrød, som jo indeholder polysakkarider, altså stivelse, og derfor svært at nedbryde, da den jo indeholder mange kulstofringe. Når vores forsøgspersoner har indtaget fødevarerne, vil vi måle koncentrationen af blodsukkeret. Vi vil måle denne koncentration hvert kvarter i alt 90 minutter. I kan her se grafen med vores resultater. Grafen er delt ind i 2 afdelinger, altså måletidspunktet i minutter, som ses i venstre side, og blodsukkerkoncentrationen i højre side, inddelt efter de 3 fødevarer. Når vi ser på grafen, kan vi se, at druesukker 45 minutter efter indtagelsen topper. Den er let at nedbryde, men holder ikke særlig længe. Så blodsukkeret stiger drastisk 45 minutter efter indtagelsen, men falder igen med det samme hastighed. Mælken bliver optaget relativt hurtigt og følger en stabil kurve i alle 90 minutter. Blodsukkeret topper 60 minutter efter indtagelsen og falder langsomt igen. Rugbrødet bliver optaget næsten lige så hurtigt som mælken. Dog tager processen noget længere tid. Blodsukker topper med 75 minutter efter indtagelsen, hvorefter den falder meget roligt. Det er det, der gør, at vi føler en lang mæthedsfornemmelse, når vi spiser rugbrød, i modsætning til druesukker, som kun giver nogle energikick. Men hvad betyder det egentlig, at grafen ser sådan ud? For at finde ud af det, vil vi se lidt på, hvordan kulhydrater bliver nedbrudt. Derfor vil vi nu se lidt på fordøjelsessystemet. For vi ved jo alle, at når vi indtager føde, kommer det ud igen et par timer efter. Men hvad sker der egentlig i mellemtiden? Men jo, siger I, fra maden bliver til nyttig næring, er der faktisk en proces, den skal igennem. Trin 1 er munden, hvor vi grovhakker maden med tænderne. Vores spytkirtler udskiller spytamylase, så maden lettere kan glide ned gennem spiserøret og ned i mavesækken. Mavesækken er omgivet af et lag glatte muskler, så den kan trække sig sammen og ælde maden. Her bliver der udskilt en sur væske af mavesækkens kirtelceller, der dræber bakterier. Det, der indtil videre er sket, hedder mekanisk fordøjelse. Og ved hjælp af fordøjelsesenzymer, som også har skilt stivelsen, altså kulhydraterne, ad til stivelseskæder. Når vi kommer ned i tyndtarmen, går den enzymatiske fordøjelse for alvor i gang. Bugspytkirtlen udskiller 4 slags enzymer, der skal spalte stivelsen. Når stivelsesrækkerne har været igennem en spaltning af bugspytamylase, bliver kæden nedbrudt til maltose, der indeholder 2 molekyler. Efter et møde med maltase bliver maltosen spaltet til enkelte molekyler, nemlig glukose, som nu kan optages direkte i blodet.
lige for at opfriske vores blodsukker. Så varierer den alt efter vores indtag af føde. Symptomer ved for højt blodsukker. Du føler dig træt. Du får kvalme. Du bliver tør i munden. Du skal ofte tisse. Og du er mere tørstig end normalt. Symptomerne ved for lavt blodsukker. Du sveder. Du ryster. Du føler dig mat. Du har en hurtig hjerterytme. Du bliver svimmel. Du har hovedpine og kvalme. Du kan få kramper, og du kan besvime. Hvis du lider af diabetes, altså sukkersyge, kan du få insulinchok. For at undgå det, bør du indtage noget sukker meget hurtigt. Hvis du, som alle andre, gerne vil undgå sukkersyge, skal du spise sundt. Du skal spise noget stivelse, og du skal spise flere gange i løbet af dagen. Op til 6 måltider er anbefalet. Hvis du spiser noget stivelse, har du en længere mæthedsfornemmelse. Og et godt kostråd. Tænk på madpyramiden, når du overvejer, hvad du vil have at spise.